Fábio, qual é o modo falar de vocês com vocês? Estou legal. Under jeres 12,5 år lange ægteskab har vi oplevet hele verden sammen, bogstaveligt talt. Jeg har prøvet at lave en lille liste over alle de steder, vi har været sammen. For hvis der er noget, der kendetegner vores familie, så er det nice. Vi har blandt andet været i Bulgarien, Frankrig, Tyskland, Indonesien, Israel. Der har I været 100 gange uden mig. Italien, som er vores favoritsted. Du plejer at sige, at du har været, altså du er tidligere italiener i dit tidligere liv. Vi har været i Malaysia, Singapore, hvor vi har besøgt VDA. Det har været en helt fantastisk tid. Og så har vi været i Marokko, Serbien, Slovenien, Sverige, Tyrkiet, Tyrkiet, Egypten og Finland. Der var jeg ikke noget til sidst. Og mange, mange flere rejser i vente. I to passer fantastisk godt sammen. Og I passer også rigtig godt på min familie. Og det vil vi rigtig gerne sige tak for. For uden mor og far, så vil Isa jo have sin egen hestefarm. Og Yusuf han vil hoppe og danse rundt, og til sidst vil han nok opdage, nu jeg skulle sulten. Og jeg vil nok aldrig komme hjem om natten, og I vil ikke stoppe med at spise alt den natmad. Der er i hvert fald intet bedre at komme hjem til en familie, hvor mor og far lige har bestilt sommerferiebilletter, og allerede sidder og snakker om næste rejse. Det er vi i hvert fald rigtig taknemmelige for, og især alle de muligheder, I har givet os. Det er ikke noget, der kommer let. Tak. Mor og far, I har inviteret den tætteste gruppe af jeres venner. Og jeg er sikker på, at de venner kommer til at følge mig og Yusuf i vores barndom. Jeres ægteskab har bragt mange mennesker ind i vores liv, og I har nogle dejlige venner. For som mor altid siger, en klog mand sagde engang, fortæl mig, hvem dine venner er, og jeg skal fortælle, hvem du er. Mor og far, jeg har lavet en rigtig god ramme at have i familien, som gør, at man føler sig tryg, hvor end man er med jer. I klæder os på til at kunne være på egen hånd. Far, du er så sød, faktisk så sød, at du er familien sødeste tand. Når mor er hjemme, får vi rigtig meget chokolade. Mor og far, I er også rigtig gode til at bestemme, at vi skal på ferie. Det er nemlig rigtig vigtigt for os som familie at være sammen. Og det gør vi rigtig godt. Det sjoveste på ferie er at drille mor, som svømmer som en smuk plet og dejlig sjov delfin, men mangler sin fine. Og derfor har vi tre faktisk i samarbejde med alle jer lavet en lille video til jer, for det ikke skal være løgn, som I kan gemme resten af livet. Og den smækker jeg lige hurtigt op på fjernsynet. Det tager 2 minutter. Hvor er fjernbetjeningen?